Nu vil jeg gerne vise, hvordan at vi laver nøddekurv. Vi har målt ingredienserne af her. Vi har hakket vores mandler ganske fint. Så blander vi sådan set bare det hele sammen op i vores glukosesirup. Ganske almindelig sukker. Og en lille bitte smule smør. Her er det en fordel at bruge blødt smør, men du kan også tage det direkte fra køleskabet, så skal der bare arbejdes lidt mere med det. Nu har vi en dej, der er sådan pænt samlet. Du kan putte den i køleskabet, og du kan sådan set også putte den i fryseren op og andet der. Men du skal så tage den ud og lige lade den få lidt varme, så den ikke er, for den bliver meget fast. Har du svært ved at få den til at hænge sammen, jamen, der er ikke andet at gøre end at bare arbejde videre. Nu skal vi så til at bage vores nøddekurv. Så skærer vi nogle stykker. Fasongen betyder ikke det helt store, men stykker på ca. 25 gram. Vi kan have to på en brædepande. De flyder meget ud, så der skal god afstand imellem. Og vi sætter dem i ovnen ved 180 grader i ca. 15 minutter. Så er vores nøddekurv bagt færdig. Det er en god idé lige at lade dem stå. Man kan faktisk mærke det, når man tager sin paletkniv, når det er, at de er for varme stadigvæk, fordi så vil den ikke rigtig give slip på papiret. Når det er, at de giver slip, og vi kan løfte linten lige så stille med vores palet, så lægger vi dem op på to skåle, der er sat med bunden opad. En par skål selvfølgelig. Det er vigtigt, at de ikke når at få kølet alt for meget af, så det er sådan lidt lige med spiskefyld, hvornår det er, at de er tilpas. Og så har vi bare stående her på skålen og køler af. Laver du flere, så passer det jo meget godt, når det er den næste kommer ud, så kan du af det der kølet af. Det er så de færdige nøddekurv. Vi serverer dem med is og lidt chokoladesovs her. Men man kunne også bruge en frugtsalat.